Vi er på museet for de Sardinske bjerge i Arezzo for at præsentere rekonstruktionerne fra udstillingen af Impronte di Storia og Historical Traces. Her ser I rekonstruktionen af et nuragisk tårn, som det så ud oprindeligt, komplet med terrasse og træbalkon båret af konsoller. Rekonstruktionen er meget interessant, fordi den er en skalamodel af nuragen Santa Barbara di Sindia. En meget interessant nurage, fordi den, som man kan se på ydersiden, har talrige huller i et spiralmønster, hvor man formoder bjælker var placeret, og derfor kaldes de Pontai-huller eller Pontai-huller. Her kan vi se indersiden af det nuragiske tårn, som håndværkeren Efisio Busonera har rekonstrueret efter vores projekt. I modellen kan man se det indre kammer, spiraltrappen og kammeret på øverste etage. Her ser vi også trappen, der går op og ender på terrassen med denne lille model, næsten som en kuppel, der gør det muligt at komme ud af trappen på en beskyttet måde. Dette er en detalje, som vi i hvert fald tolker sådan, og som også kan ses i nuragi-modeller, hvor denne slags lille spids afslutning faktisk findes. Hvad er ideen, hypotesen? At denne konstruktion ved regn beskyttede trappen mod indtrængen af væske og dermed regnvand ind i selve trappen, som med tiden ville blive ødelagt netop på grund af disse infiltrationer. Tårnet er bygget, som det oprindeligt skulle være, da strukturen var færdig, så Pontari-hullerne er nu fri for det indsatte træ fra de bærende bjælker, der sandsynligvis også blev brugt til at opføre selve konstruktionen. Og til sidst ender tårnet med konsollerne, eller rettere regimensolagen, som med denne vinkelform bærer et galleri lavet i dette tilfælde af træ. En synlig detalje er dekorationen, denne slags zigzag-form, der faktisk kan ses både i selve nuragi-modellerne og i nogle nuragi-modeller repræsenteret i de nuragiske votivskibe. En sidste detalje af stor interesse er selvfølgelig døren, men endnu mere vinduet på øverste etage. Døren er det klassiske eksempel på en nuragisk indgang. Søjlerne på siderne med et antal kvaderstene fra 3 til 7, en arkitrav, der bærer lukningen af åbningen, og så det såkaldte arkitravvindue eller aflastningsvindue, der afslutter selve indgangen. Så i dette tilfælde ret centreret, i andre tilfælde ser man derimod en vis variation mellem, indgangens orientering og vinduets orientering. I dette tilfælde er vinduet præcis på linje med indgangen og har en række ret interessante detaljer herunder bearbejdningen af selve arkitraven, der er placeret for at lukke vinduet. Men endda på siderne er der fordybninger, som man antager at kunne bruges som nyttige samlinger til et vindue, eller i hvert fald til en trælukning, hvormed man bogstaveligt talt kunne lukke denne åbning. En sidste detalje af stor interesse er selvfølgelig tilstedeværelsen af døren, men endnu mere vinduet på øverste etage. Døren er det klassiske eksempel på en nuragisk indgang. Søjlerne på siderne med 3-7 kvaderstene, en arkitrav, der bærer lukningen af åbningen, og så det såkaldte arkitravvindue eller aflastningsvindue, som afslutter selve indgangen. Så i dette tilfælde ret centreret. I andre tilfælde ser man derimod en vis variation mellem, indgangens orientering og vinduets orientering. I dette tilfælde er vinduet præcis på linje med indgangen og har en række ret interessante detaljer, blandt andet bearbejdningen af selve arkitraven, der lukker vinduet. Men faktisk er der på siderne fordybninger, som man formoder kunne bruges som nyttige samlinger til et vindue, eller i hvert fald til en trælukning, hvormed man bogstaveligt talt kunne lukke denne åbning.